Så kan vi sige god formiddag. Må jeg ikke have lov at præsentere dig? Jo, det må du gerne. Det er min gode ven og kollega Henrik Poulsen. Godmorgen. Mm. Ja, det er morgen. Det er vel morgen på Smukfest, ikke? Ja. Kan man godt sige. Ja. Og det er en kanonkongen, som han så ud lige væltet ud af sengen, og ikke engang været en tur under puderkvasten. Stadig godt hævet. Det gider vi ikke. Ja. Men vi skal se lidt på nogle videoer, og personligt har jeg aldrig gjort særlig meget ud af musikvideoer. Lavet dem eller set dem? Nej, jeg har lavet endnu færre, end jeg har set. Ja. Men mere fordi, det er med at være radioen, ikke? At det eksisterede. Ja. Men der er altid nogen, man kan huske, at der var nogen, der ligesom dannede præcedens. Man synes, det var skide imponerende. En af dem, det var Sinéad O'Connor. Det var også en dame, der bare ved hjælp af sin... hvis man kigger på den i dag, synes jeg næsten, den er tangerende til hippie-frisyrer. Vi kan måske godt lige starte den der. Hun er fyldt med smerte. Men hun har ren hud. Ja, hun ragede sgu meget opmærksomhed til sig. Ja. Ved at synes noget at være korthåret. Ja. Og lad os prøve at se. Så har hun købt på et covernummer. Jamen, den er god at starte ud på. Ja. Der er hun. Ja, hun hænger lidt i venstre side, kan man sige, ikke? Ja. Hvis man ser ned på Sinéads hage, Downing går i byen, hvor som hun ikke har tegnet op. Det er korrekt. Ja, lige der. Ja. Det synes jeg, at det er et udtryk for overskud. Ja. Det behøver hun ikke. Prøv at se, hvor ked af hun er. Ja. Det er smerte på irsk. Det er, fordi hun ikke selv har skrevet sangen, tror jeg. Ja. Det er jo Prince-nummer. Ja. Men det er en god sang. Kommer det an på, om man har det dårligt. Ja. Vil jeg sige. Hun er da lige med til at hamre det sidste søm ned i ligkisten der. Ja, skal vi se, nu sker noget med videoen. Ja. Hun skiftede attitude. Ja. Og i de her vampyrtider og sådan noget, der kunne hun jo... Der kan jeg se vorten. Nu kan jeg se den. Nu står den knivskarpt. Ja, ja. Uden den er tegnet op. Ja. Er det en scoresang, eller er det en krammesang? Er det sådan en sidst på aftenen? Finger uden på buksen, alt det der? Ja, det er det i hvert fald. Er det der, man laver den? Ja, for fanden. Ja. Du skal regne med det her. Det var jo før, Jimmy Walters havde sunget Hold On. Det er korrekt, så, så den var der ikke til at vælte. Det er fint nummer af pinden. Men jeg sidder bare og tænker på, at det her, det var noget af det vildeste video. Ja. Spørgsmål, man kunne lave det i dag. Og der er jo, der er lidt skov, ikke? Oh. Og så er der rimelig meget Sinéad. Ja. Lade, der falder. Ej, jeg har ondt. Jeg synes, det er svært at se, hvad det egentlig var, altså ud over sangen. Men det er måske det, der sådan, der videomæssigt kører. Ja. Skal vi prøve at kigge på en anden video, som også er i... Jeg vil godt, jeg må ikke lige spørge engang. Er nogen, der har scoret til Sinéad O'Connor? Er nogen, der har slæbt noget med hjem på Sinéad O'Connor? Jeg vidste det, mand. Vi kan også gøre det sådan, at hvis der er nogen, der har et spørgsmål, vi kan nemlig... skal vi lige se? Vi kan bare trykke pause. Ja, ja. Vigtigt er det ikke. Hvis man har et spørgsmål, så markerer I bare. Det er ikke sikkert, vi kan svare på det, men vi vil meget gerne høre, hvad der er, der plager jer. Ja. Næste video, Poulsen. Nå, jeg skal til. Ja, næste video. Den glæder jeg mig til. Det går også ondt. Det er også jo... Upti. Kan I huske ham? Flottenheimeren. Chris Isaak. Og Helena Christensen, ikke? Det var i hvert fald en video, jeg tænkte, det kunne godt være, at man skulle få sig sådan en bare wow-guitar. Ja. Og komme i gang på den der. Genren er måske løbet lidt fra ham over tiden. Han har det også dårligt, altså. Det synes jeg, det var godt nummer. Ej, der er hun jo for delen. Men spørgsmålet er, om han har lavet videoen udelukkende for at komme bukserne på Helena? Det er et interessant spørgsmål. Fordi det her nummer, tror jeg... jeg vil ikke hænge 100% op på facts omkring det, men jeg mener, det blev lavet et par år før. Den er rent faktisk hittet her. Men så fandt han på det her med... hun har jo ikke noget på næsten. Nej, hun har trusser. Det havde jeg sgu glemt. Der, Jeg troede, hun kørte en lille top. Nå. Nej, nej. Men nej, nej. Så efter det her video-halløj med Helena Christensen og Chris i hed omfavnelse, så blev det stort. Så blev det fandme også stort hit over mange år. Og så gik der et par år, så sad hun i badekar med noget mælk og Markus Hjeltenberg, ikke? Ja, hvor var Chris Isaak? Ja, han var druknet. Ja, der var han røget ud af varme. Han er også lidt småfisen. Er der nogle spørgsmål til det her nummer? Godt. Så synes jeg, vi skal, fordi selvfølgelig bevares tiden taget i betragtning og sådan noget, så skal vi heller ikke ligge for hårdt ud. Nej, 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 nej. Men der er en, jeg har glædet mig til, og vi skal se. Og det ved jeg. Ja. Og vi slutter i øvrigt på den bedste video, der er lavet nogensinde. Det kan man lige notere sig. Her skulle den komme. Nogen, der ved, hvem det er?
Nej. Så er det godt, man ikke kan vinde noget. Det er Beck med Devil's Haircut. Ja, der er jo mand, der er ude at gå. Hvad er det, han har i hånden? En ghetto blaster? En ghetto blaster. Ja, ja. Dem ser man heller ikke folk, der skal rundt med. I kører corporate hat og lader jakke mere. Se, det der, det er jo en fed effekt. Zoom. Hvor er han dog ung og flot. Så går han der. Hvor skal han hen? Jeg synes, det eneste, man har fundet på i forhold til denne video, til ligesom at stoppe ham, fordi man kan godt se, at han går og skal afsted hen. Ja. Det er, han render ind i et rødt lys en gang med den. Det er selvfølgelig ikke det. Men det lader ikke... Zoom-effekten igen. Ja, der var han igen. Ja. Ups. Men det lader ikke til, det er noget, der bider på ham. Sådan vanvittigt. Nej. Rødt lys, ja, det har man da set. Han synger meget det samme, gør han ikke? Skål i øvrigt! Skål! Og mærk, det er sådan et formiddag der på... Skal lige i gang, hva'? Det er ikke formiddag for mig, du. Nej, heller ikke mig, Poul. Den er sindssyg, mand. Nå? Jamen, der sker ikke meget andet det her, han er ude at gå. Hvorfor har vi så lige valgt at starte ud med de her tre videoer? Det får ligesom at sige, hvis man går ind og søger på det og spørger folk både herfra og på den anden side af landet, hvad var nogle af de store videoer, der kendetegnede 90'erne, så er det nogenlunde det her, man kommer op med. Boring. Og der må jeg sige, der er vi på mange måder uenige. Ja, det er vi. Det er en genre, vi ikke rigtig bevæger os i så tit, det hvis der. Man kigger på noget lidt andet, og der kan vi godt afsløre, at der er vi derhenne i 90'er-festens genre. Nu. Det der. Det er godt. Det der. Det er fandme en flot fyr. Prøv at tænke over titlen. Og prøv at se, allerede nu her er videoen så meget bedre. Der er damer, der er drama. Hvad laver Hathaway? Er han en vampyr? Hvor er han henne? Og han er ikke ondt. Han er bare en flot fyr. Brystkassen fremme. Godt trænet, ikke? Og samtidig så har han jo fat i et af de store spørgsmål her i livet. Ja. Men han bliver ikke fisfående omkring det. Han leverer bare. Hvad? Nej. Og der er jo magi. Med alt det her Twilight og Vampire, yes. Hvad fanden har vi, ikke? Det vidste Hathaway allerede i 93. Han var vist hvor det bare henad. Og lad os holde fast i 93. Ja, frontløber der. Bedste år nogensinde. Og de har droppet alt det der Zoom. Der kørte de baglæns. Jeg tror, de har vildt hans tænder. Det var det, ja. Det han ser det stadig sådan ud i dag. Ja, det gør han. Vi har mødt ham. Rynke, du. Ja. Så må jeg lige prøve at spørge noget igen. Er der nogen, der har scoret til Hathaway? Okay, der er nogen, der lyver. Ja, eller så har I været i dvale. Selvfølgelig. Det er det sikkert. Alle har scoret til Hathaway. Man kan stå bankelam og ølsager ned og lugte af ged alligevel. Hvis den bare står og gemmer lidt på What is Love, ja. Så er man et stykke fluepapir. Ja. Ups. Det er. Så er der fisk i garnet. Den og kæft, det er godt, det der. Ja, det er skide godt lavet. Ja, ja. Sådan. Hvorfor er der ikke nogen, der siger... altså, det er også bare det der viseforne med musikanmelder og hip-hurra. Vi har et blad og laver top 10-lister og 100-lister. Ja. Der er ikke en af dem, der har Hathaways video med på. Nej, men det er jo snobberi. Det er jo kultursnobberi af højeste klasse. Når vi når men nu er det heller ikke dem, der skal spille i aften. Det er nemlig ikke. Det er os. Ja. Ja. Jeg er ikke meget for at afbryde denne her. Nej, men vi kan altid spille den igen. Ja. Men der er, jeg har lidt kløe i fingeren, fordi at det her, det er jo også kunst. Det er jo Sas, der kommer i aften. Åh ja. Og det skunder mig meget, hvis han ikke spiller denne her. Allerede, det er en fed idé, ikke? Tror jeg han hopper ind i fjernsynet der? Ja eller nej? Ryger Sas ind i skærmen til manden? Det er spændende. Gør han? Ja, han yes. Kom, så er han derinde. Så er vi i Ecuador, du. Tak inde for den gode idé, Morten Harket. Den bruger jeg lige her. Måske du kunne være lidt service-minded og fortælle lidt om, hvad den her sang egentlig handler om. Ja, men hvad godt. Det er jo... Jeg ved ikke, hvor mange der er gode i spansk. Men det er du. Skal jeg fortælle jer, hvad han synger? Giv mig din hånd og kom med mig. Det var så det, vi så. Kom og rejs med mig, og lad os søge efter den magiske lyd, Ecuador. Det er dybt.
Umiddelbart lyder det ikke af noget, men prøv lige at tænke lidt over det. Jamen, det er det. Nogle gange skal man ikke hælde mere på en højst nødvendigt. Og den slutter selvfølgelig med, at han siger... Nu ja. Now yes. Direkte årsag. Tjek lige den her. Hvis du skulle vælge mellem Helena Christensen på en sandstrand og en ørn i Ecuador... Så sad jeg op på ørnen, du. Og kiggede ned på Ecuador. Helt sikkert også valgt ørn. Ups. Hvem er det, Sas møder der? Musikvideoen skulle efter sigende være lavet i Ecuador. Ja, det er der meget, der mener. Ja. Jeg kan ikke bekræfte, men... Jeg ved ikke lige, om det er den smukkeste plet af Ecuador, de har fundet der. Der ser sgu en anelse gold ud. Ja. Og så har de fået en vandrefalk, eller er det en ørn, eller hvad er det? Ja, så er det, man putter et par eksotiske damer ind i landskabet, og så ændrer det hele sig. Hvad har hun der? Jeg kunne godt tænke mig at se, der må have siddet nogle mennesker i et kuglerum med en masse post-it-sedler og ting. Hvordan griber vi den her video an? Ja. Vi har fuldstændig frie hænder. Udover at der skal være noget med en ørn. Vi optager en Ecuador. Hvad skal det så være? Damer. Hvem er damer, du? Så man skulle komme frem til det her? Ja. Ej, hun er farlig, hende der. Nå, hvad sker der nu? Det lugter af ballade, det der. Denne video, det er jo det, man kan sige, vi har stillet op i kontrast til Sinead O'Connor. Ja. Lidt samme drej. Var det ikke Nick & Jay, der kom uden der? Men bare bedre. Ej, det bliver godt at høre den her meget højt i aften. Ja. Kom i god tid, Øt, fordi der bliver sgu nok knald på dernede. Og, Så er der jo også Tour Unlimited. Og der er et springende punkt, vil jeg sige, i forhold til... Jeg har ikke mødt den originale besætning med Ray og Nita. Og det er jo dem, der kommer. Som jo var Tour Unlimited, ja. Det var jo så meget andet af det dansk musik, der især blev produceret i Holland igennem 90'erne. Ja. Der sad nogle producer og havde fingrene godt ned i dejen. Og sådan var det også med Tour Unlimited. De havde jo et forhold, de to mennesker. Og det knaldte de? Ja. Så skal det jo stoppe på tidspunkt. De er i hvert fald pættet. Jeg ved ikke, hvor langt de er gået. Nej. Men nok til, at de stoppede lidt, og så puttede man jo to blanke kvindfolk ind til at skulle være Tour Unlimited. Dem havde jeg mødt. Dem var jeg nede og interviewe. Men det var så ikke det rigtige Tour Unlimited? Nej, det var det ikke. Jeg valgte også at gå midt i interviewet i protest. Selvfølgelig. Så hård er jeg nemlig. Men det er jo også fordi, at det her, altså Tour Unlimited, det er svært at gøre bedre. Men læg nu mærke til hans hår. Det er det, jeg er lidt spændt på i forhold til i aften, om han har bevaret frisyren. 20 år senere? 25 år senere? Ja, 15 år senere. Ja. Hedder det Spikes? Der kommer vel et nærbillede. Det er også en skideflot video. Der binder man det sammen, ikke? Jo, og der er sådan lidt fedt stå over det og sådan noget. Ja, ja, så skal vi lige have nogle stråhytter og sådan noget der. Jeg tror sgu ikke, de har ændret sig. Jeg tror stadig, de står knivskarpt. Ja, det tror jeg. Jeg har set et billede af dem. De har været i fitnesscenter. Så Interzone 2. Men jeg bliver sgu skuffet, hvis han ikke... hvis der ikke står Tour Unlimited barberet i siden på håret. Ja. Ellers så kan jeg måske nå det, hvis der... Så skulle du vokse hurtigt. Hvis der er en, der er handyman trimmer, ja. Så vil jeg sgu godt lægge skald til. Men vi kan jo sige, at det er jo en af de få bands fra 90'erne, der rent faktisk har en hitparade. Og ja. Den skal vi også opleve i aften. Vi har simpelthen afsat tiden også, at de kan spille alle hitsene. Ja. Der skal ikke skæres noget væk der. Ja, det er flot lavet. Det er flot lavet. Ja. Men nu, vi har jo siddet lige for at tage det op igen. Hvad var så den bedste video fra 90'erne? Hvem gjorde det bedst? Hvem har lavet det bedste? Ja. Og der er ikke lavet nogen rigtig fede musikvideoer siden 1991. Det er det sørgelige faktum. Ja. Og skal vi se den? 24/7. Det skal vi da. Og den taler næsten for sig selv. Den er måske lidt lav. Det er lige meget det video, vi skal se, jo. Ja, ja. Sådan der.
Det er Captain Hollywood. Det er the shit. Jeg skal lige sige, albumet hedder Street Moves. Ja, selvfølgelig. Ja. Så det kan noget med... Ej. Det er sådan, de laver vejrudsigter i dag. Ja. Kan man huske på. Halløjsa. Så er der lige sådan en toss ind over der. Ja. Jeg vil sige, ham der danser i front, han gør mig sgu lidt utryg. Ja. Det virker ikke rigtig rask. Hæftig flotte mand. Så kan det godt være, at budgetterne er blevet større, og teknikken har udviklet sig. Men det er ikke bedre end det der. Det der bliver båret af kunst. Ja. Det er kunst og følelser hele vejen igennem. Og man kan sige, her der har du også en musikvideo, hvor det er musikken, der ligesom har svaret på, hvad billederne skal være. Ja. Der har man ikke tænkt så meget en historie, man har bare lad os slippe os selv løs ja. Til det her. Så er sådan en god løbetop der, ikke? Der lige holder rysterne ja. På plads. Den er sgu godt, altså. De led jo også den kranke skæbne, 24/7, ja. At de blev skiftet ud med nogle andre. Ja. Men så var det godt, at Captain Hollywood, han forkælede også med Captain Hollywood Project. Det er der jo ingen, der glemmer. Måske Europas bedste rapper dengang. Ja. Det er fedt lavet, mand. Ja, det er det. Sådan en improviseret slåskamp foran en grøn skærm. Det er sgu godt tænkt. Det må også bare, hvad skal man have på i videoen? Vil du tage en mumlebuks og en top, du? Ja. Så kører det. Så nogle store ører, så tager vi bluescreen for resten. Ja. Ja, ja. Og her er jo det politiske budskab i sangen, så man ikke... Lige man deler ind over, du, så rammer vi... Det var der en stor tendens til. Ja. At man lige trak... I have a dream. Ja, så lige trak det der... Nu skal vi også lige synes noget. Det kan du stadig, det der, Poulsen. Ja. Stående baglæns salsa. Jeg har faktisk også en par corporate bukser. Dem tror jeg tager på i aften. Jeg tager også mine på, så. Står også skarpt der, Captain Hollywood, ikke? Jo. Skal måske lige... Knap så høj buks. Fed slede også, mand. Ja, og kæft, hvor er den fed. Bare jeg havde sådan en holdning i kørselen, altså. Det er en macho-gryde. Hov, ja. Det var ikke hans. Der holder hans bil. Nå, pinligt. Okay. Du hoppede lige på den, ja, jeg troede selv, at det var hans, du. Det var dumt. Ups. Det er sindssygt. Faktisk er den her jo, den er jo så tidlig 90'er, at man godt kan se, at 80'erne var ikke helt glemt. De sad fast. Ja. Det var meget tæt på at gå galt, det der. Var, ja, det var meget det tæt på hinanden? Det var virkelig tight. Og lægger du mere til kaptajnen? Han er jo selv med i det der. Ja, ja. Han får ikke bare glor. Nej, nej. Han kan. Det er så der, man mixer normalt, ikke? Jo. Det er bare lige et DJ-hint. Sådan der. Bum. Hold kæft, hvor var det godt. Ja. Kan jeg holde op? Hov. Skal vi have den også? Skal vi ikke lige vente den? Skal vi lige tage måske en? Kan I vil have en til? Det bliver måske lidt svært at sidde stille. Og er der nogen her, der er under en 12-14 år? Bare der er en voksen med. I to skal måske lige finde nogle voksne og sætte jer tæt på. Nu går det amok. Jeg er også dig. Den er sgu lidt uhyggelig, den her. Sådan der. Så tager vi da lige 666 med Alarma. Det er sådan, min klokradio er indstillet. Yes. Og kamphunden er helt lortet med. Og hi-hat. Ja. Det er jo ikke en kamphund. Hva?
Er det ikke bare en gravhund, de har forstørret? Nej, du venter og ser, hvordan hun gør. Nå. Og der er kakalakker og alt muligt andet klar. Det er jo en af de her videoer, man ikke må vise før efter kl. 22 på MTV. Okay. Så farlig og hyggelig er den. Oh. El ritmo fatal. Uha. La bomba. Alarma. Man markerer lige, hvis vi skal stoppe, hvis det bliver for meget. Ja. Så markerer lige. Jeg husker, det er bare en video. Ja. Det er jo ikke... Det er sminke det meste af det, men alligevel. Oh. Var de lige i gang med at dræne en høne for blod? Nej. Der er fandme mange budskaber, der. Kan du se den vorse der? Det er sgu ikke en gravhund. Æbler. Oh, frøer. Det blev til en frø. Nej. Jeg skal godt forstå, at den hund er sur. Ja. Madikker. Slanger. Bellissima. Bellissima. Er det godt, du lige oversætter den? Ja. Det er ikke alle, der ved, hvad det betyder. Jeg skal så ikke kunne sige, om ham der, der figurerer her i videoen, om han var 666 eller en tilfældig vampyr. Det er ikke sådan nogle, de lavede ikke så mange idolplakater den slags. Nej. De var mere... Ja. De havde en anden agenda. Hen over glasskår det hele. Ja. Sindssygt. De der blanke øjne, ikke? Der er sgu ikke mange, der plukker æbler, hva'? Det kunne man da godt gøre. Klokken er sgu da over 11. Det er skræk og advarsel, de der øjne. Det er, hvad der sker, hvis man får for meget glue. Ja. Så ender man sådan der. Og ild. Ild er sindssygt. Hvad skal jeg have den korpulente herre? Nå, han skal ind og se videoen er slut. Det er så det, han mixer. Ja. Mix. Over nyt. Bum. Ja, de har jo også en mægtig hitparade, Alarma og Amok. Det var det. Så tror jeg, vi sparer krudtet til i aften. Det er klokken 00.30 i P3-teltet. Ja. Kommer I ikke ned og hygger? Det vil vi glæde os til. Ja, så tager vi sgu noget pænt tøj på. Okay, I får lige en lille hint mere. Der er pissang og bong springvand. Ja, vi har sgu købt et springvand. Afsted med mand. Ved I, hvad det rummer? 40 liter. Yes. 40 liter pissang og bong. Bare så vi ikke står og tørrer sig. Men vi ved jo også bare, når man får fine folk som Sash og Touren Limited på scenen, så kommer man hurtigt til at se dum ud, hvis man bare står og dasker med en fadøl. Ja. De er vant til Pisserne og Bong Springvand, så det skal de have. Sådan er det. Nå, Poulsen. Ja. Skal vi kaste os over det? Ja, jeg ved ikke engang, hvad vi skal nu. Men jeg går ud fra, at det ikke er det her. Så vi skal dulles op. Vi skal dulles op. Skal vi under pudderkvasten? Ja, vi skal da. Men det er da fint, så har vi da lige en 12-14 timer til det. Kom, god dag.